Hej sammen, velkommen til. Mit navn er Rebus. Jeg laver sgu lige en lille vlog. Eller, jeg vil nok ikke kalde det en vlog, men ja. Jeg har simpelthen fået 50 videovisninger. Simpelthen så nemme. Og ja, ved sgu ikke. Jeg ved godt, det ikke er det helt store tal, men og jeg sad og rodede inde på min kanal, og så jeg lige det her tal, 50 videovisninger. Nå, det skulle da rundt, så kan man lige så godt lige, fordi jeg nemlig ikke har uploadet i 100 år, så tror jeg begynder igen. Og så er der i beskrivelsen, der vil jeg nok skrive de spil, som jeg vil lave, som jeg vil spille og filme. Så jeg har kun én ting at sige, og det er simpelthen penis. Og det skulle lige siges, for hvis man ikke siger det, så har jeg hørt, at så kan du godt dø. Det er en sand historie. Walla. Ingen bord, men så nu siger jeg farvel. Ciao. Så Rebus, tak af. Det var alt for denne gang. Motherfucker, yeah.